Oh, det var ikke engang et spørgsmål. Nej. Det er vi bare. Where's that boat? Snart nede på... Nå, oh, it's over here. Ja, kameraet fik det til at vide, så... Ah. Du kan faktisk høre den, kan du ikke? Men sådan, jo. Det lød i hvert fald sådan. No, it's not that. Oh, I remember that. Great. Godt, Dexter. Mm. Skal man trykke på landet? Som om han ikke rigtig gider start. Kan du sådan... Nå, okay, han sagde, man skulle gå tilbage til ham, fisker man. Nå, der er fisk der, så står han. Nej, men han sagde, det er junglen. Det er... Hvis man fortsætter den der vej, så kommer man til junglen. Men så synes jeg måske, så skal vi lige prøve at tage nogle af de ting her først. Okay. Det er lidt dumt at gå frem og tilbage, så. Det er frem og tilbage, så måske. Der er en scout derinde. Yes. Scout for mig. Be mine. Og der er fisk. Be ours. Le fish. Lidt fish in the houses. Oh, he's a guy. Nej, jeg troede, det var en lille dreng. Så er der sgu et eller andet problem. Jeg tænkte en dyb stemme for en lille dreng. Deal. Nå, 90. Du kan få 20. Vi vil gerne have så mange som muligt. Det kan jeg ikke forhandles. Er det vores onkel? Really? Er der også bare en sådan talemåde, ikke? Yeah. Det sælger bedre. Ja. Helt sikkert. Fucking kriske onkel. Ja, det må vi jo eller. Kom, vi bliver nødt til det. Ja, vi er også væk længe. I have plenty. Oh, what's that? Det var alligevel nemt. Hvorfor skal du bruge, ja, hvorfor skal du bruge 90 orbs, hvis du har en fucking power cell? Ja. Er de bare ubrugelige til alle andre end os, eller hvad? Åbenbart. Og sådan, nå, men jeg har en power cell, men jeg ligger nede i kælderen, så. Men der er ikke andre, der brug for at flyve over de der lava hav der. Nej. Det er borgmesteren, eller? Ja, det tror jeg. Det ligner sådan tyk gammel borgmester i hvert fald. De monster ser der ud til at være godt tilbage i den village. Ja, okay. Vi skal virkelig ind til den jungle nu. You're funny guy. No funny business. Ecobeam. I'll give you a power cell. Oh, and another thing. If by any chance you're interested in making a contribution to my re-election campaign, I might be willing to part with yet another power cell. Oh. The minimum contribution is a very modest. Oh. 90 precursor orbs. 90 again. Det er en negotiation. Are you kidding me? Skal vi ud i den dunkel? Der havde den. Der var den. Okay, der var tre hus hver vand i. Mhm. Og så gik du derovre i starten. Smadrede de køer der. Show dem hus. Bows. Skal det herind? Birds. I'm not angry. Birds. Angry birds. Hvad skal jeg tænke og sager? Dammit! Oh. I forgot. Du kunne allerede se, at det ville gå galt halvvejs hjem. Pas på hejerne. Er jeg ikke der slemme? Ja, pas på hejerne. Mm. De kommer efter mig, lige siden. Bare for efter. Get my hand. When in doubt, smash yourself against the rock. Duk. Hvad sker det, hvis du hopper? Dog! Så! Just hang out. Literally. Yeah, just hang out. Du kan gå derop. De viser vejen. Hi! Hi, you sleeping guy. Sleeping fuck. Oh! T-boys for mange ting. See that crazy dude over there? Yeah. Let's go get it. We're gonna get it. Gonna get it tonight. Gonna go up here. Yeah,
Ja, standard. Really good. Bang against the wall. Nemlig. Fordi du til heavy metal. Of course. Headbang. Eller rock banging. Bang. Banging with my head. Yeah. You know what I'm talking about. Yeah. Oh, dog! Det er godt, det er en trådløs controller, og en endnu nemmere at smide ud af vinduet, når man bliver sur. Arh, det er ikke en time controller, så det er jeg glad for. Nej, det er selvfølgelig det. Til de kommende serier, som vi forhåbentlig har, så time controller, det er... Hvad er det? Nej, det er det. Nej, ikke igen! Time controller, det er noget, vi kalder en controller, som er brugt af en bekendt, som jeg har et problem med. Og den, vi håber ikke, han er en af seerne. Den controller er et stort problem. Det kan ikke understreges nok. Det ene joystick er stort set broken. Så held lykke med at vinde i FIFA. Når din mand bare løber ind i mål. Ja. Nå, tilbage til spillet. Vi skal da lige droppe det der off-topic ned. The Light Within. Er det sådan en lille spoiler til Jack 3, hvor man starter med at blive, hvor man får det hvide ego, altså som er lidt sådan kontra det mørke. Maybe. Hvad var det, man skulle? Det ved jeg ikke. Jeg hørte det ikke. Nå, han sagde bare lidt andet. Ja, men hvorfor giver han altså ikke noget? Og hvor bliver det mørkt? 120! Are you kidding me? Men så har du ikke skinnende øjne. Så når man så har gjort det, så skal man gå tilbage, og så skal man bytte flere power cells for at så få det sidste øje. Hvordan... Hvis det var svært nok at hoppe derop, for fanden. Ja, det tror jeg nok. Det tror jeg nok. Forbidden jungle. Den er forbidden. Jeg ved, om der er noget herovre. En scoutfly måske. Mhm. Der var et eller andet. Oh shit. Hvad er det egentlig for en? Det aner ikke. No arty. Jeg tror ikke, det er sådan noget særligt for hver helt ærlig. Forhåbentlig. Jeg lige passe på, det vand er. Der kommer nok en hej eller en piratfisk eller andet, hvis jeg husker rigtigt. Piratus. Jeg kunne selvfølgelig altid lige prøve og så lige svømme ud og se, om der skete noget. Ja. Men det er ikke noget så nok til, så... Vi startede musikken forfra, kunne vi høre. Og nummeret lige over, så kører jeg lige forfra. Ja, det er god musik, så det er. Ja, det gør jeg ikke spørge. Man må nok sige, at der er lidt mere gladere musik i det første spil. No! No! Jeg tror, du har taget ved lære af mig. Ja. Det har slået så mange gange. Den ser venlig ud. Eller noget. Kommer den op igen? Oh shit. You suck. Shit, son. Okay, jeg mangler faktisk noget liv. Damn. Det er sådan lidt træls, hvor den jungle her har været. Og hop på de platform, altså. Jeg skal også gå nok også dernede på et tidspunkt. Plejede der ikke at være lyst i den her del af banen? Eller den jeg tror det er fordi det også bliver nat her. Wow! Så godt er det, at det spiller virkelig glad. Ja, nemlig. Trods dens... dens alder. Ja. Dens originale udgivelse. Ja. For jeg mener hvis det er snart er 10 års jubilæum for sent. Det er da lige før det er mere, er det ikke? Det første spil, det er vist 2002. Jeg tror faktisk, det er fra 2000. Nå. Ja, det kan godt være, de snart fra 2000 eller 2001, faktisk. Ja, det kan godt være, de snart fra 5. Snakker de om. Det er i hvert fald et eller andet jubilæum. Eller også er jeg fuldstændig lost på dig, ikke? Nej, jeg mener også, de snakker om Jack 3, det var 2003 eller 4. Det er 2004. Ja. Jeg er rimelig sikker på, at Jack 2 er 2002. Ja, okay. Så skulle gerne være sådan cirka 2 år. Ja, 2 år imellem, det giver også god mening. Det er ligesom deres Uncharted spil. Spoiler lidt. Og hvad med at hoppe ned med hovedet? Bare for at få den ned. Sådan. Jeg skulle lige så sige, at jeg var så kæmpe høj. Hvis det virkede, så bare... Jeg har fornemmelsen, at måske går et eller andet galt, hvis man smadrer den. Tror du ret? Tror du rigtig meget ret, men du fik den mindste... Okay. Så bliver jeg dagst. Men hvis det så var i toren, så skal du så lige sige, at så... fik man et eller andet slags liv ved det, eller andet i stedet for. Måske en god ting. Oh shit. Get out of my face. Get out of my faces. Faces? Ja. Yeah. Hvordan går det? Går det, når man er to spiller? Hvor lige ved det?
træls sted at ja, sætte en flue. Ja, det er lidt irriterende. På sådan en kraftig. Jeg ved stadig ikke, hvad de der gør. Nej. Ja. Mm. Er det en portal? Jo, no. For der er også en derovre. Hmm. Ja, det er nemlig det. Det er lidt for tilfældigt til at være ligegyldigt. Se, du skal længere op. Men hvordan? Det ved man ikke. Det ved kun Donnie nok. Og de millioner andre, der faktisk kan huske det. Vil du ikke gætte på, at der er nogen, der kan det at spille ud? Det vil jeg alligevel gætte på, jo. Selvom der er så meget at finde i det her spil og collectibles, så tror jeg alligevel, der er nogen, der... Der er nok nogen, der har brugt så meget tid på det, så de godt lige ved, hvor ja. Tingene de er, hvordan det her spil det lige skal klares. Og så går de videre til Jack 2 og 3. Det går rimelig vanvittigt. Saved by an inch. Oh, here we go. Oh, here we go, mor. Så, kommer bag på os der. Vi gennem sig, det er jo junglen over list ham. Som i Donkey Kong. Det der kommer snart en boss fight, så vi det husker. Vi skal have noget blå ego, så skal vi derind. Cool, jo. Det giver der mening i hvert fald, eftersom der er noget herovre. Det leder op til noget stort, da. Så. Ja. Skal jeg sgu ting og sager? Makes sense. Ja, selvfølgelig. Det er jo logisk. Der skal lige være sådan lidt difficulties. Ja. Det kan jo ikke være helt nemt det samme. Nej, nej. Det er jo klart. Bruger sammen jo ikke sig selv. Det gør vi bare. Hvorfor er der en trampolin? Vent. Collectible. Jo, go. Ej. Shit. Sådan. Ja, det er rigtigt, nej. Aha! Man skal lige være lidt opmærksom. Nemlig. Jeg tror, vi har lært mange gange nu. Stik, give me that sky.